Så måske en lille smule mere om det der find-værktøj, men så det som jeg kommer til at sige her, det er måske mest for at jeg husker at skrive om det i noterne. Så find, altså først og fremmest så kan man finde alle filer i en bestemt mappe, så man kan bede om om alle filer og mapper i ude i en bestemt mappe. Man kan så også bede om kun alle filer eller kun alle mapper. Igen der får jeg så vidt, ja, så vi kan lave sådan en i dem noget, så vi ikke får lige der mærkeligt. Så man kan så også. Jamen, det er bare det er nogen der ikke har slettet den der Fibonacci sekvens eller mappe. Den er ikke så hemmelig længere. Ikke for find, den finder alt. Kan man også få find til ikke at vise de der skjulte mapper? Det kunne godt være. Det må du lige tjekke argumentet. Det er hemmelig mappe, 60 gigabyte forskelligt. Hvem er VNZ? Så jeg kan så også bede om bede find om at finde udelukkende ting. Der har en maksimal eller minimal dybde i forhold til, hvor jeg står. Så for eksempel, hvis jeg nu siger, så nu har vi alle mapper, og vi har alle de her fine undermapper, men hvad nu hvis vi siger max depth, den hedder 2. Ups, nu smed jeg det ind i liste, det behøvede jeg selvfølgelig ikke at gøre. Men der kan jeg så se, at der får jeg ikke ligesom hele det der papegøje der. Jeg får kun bestemte ting på maksimal dybde 2. Jeg kan også bede om en minimumsdybde 2, således at jeg kun får de mapper, der er på altså de umiddelbare undermapper, der er under bordet. Okay. Yes. Hvis vi så kommer videre med dagens program, så var det knudplot, det handler om i dag. Så knudplot er sådan et, jeg nu går ind på deres hjemmeside som sådan en, for at få en fin logo. Jeg tror det hedder knudplot.info. Det er sådan en fin kommandolinje drevet grafisk værktøj til at lave plots, og den fungerer på alle mulige systemer. Så det er så for at sige, at det ikke er sådan en ting, man nødvendigvis putter som en del af ens pipeline, men det kan den sagt. Altså, det er ikke fordi, man kan pipe outputtet fra knudplot ind i knudplot igen. Det er det, jeg siger. Så den ligesom knudplot er det sidste, man gør, M-trips, men selvfølgelig den der med at sætte op, hvordan ens plot den skal se ud, det kræver nogle forskellige kommandoer, så det de mener med kommandodrevet, det er, at man specificerer nogle kommandoer på, hvordan man skal tegne ens plot, og det kan så være lidt forskelligt, hvor dataen kommer fra. Så det vil sige, ja, okay. Så i forhold til at arbejde med for eksempel Excel, så skal den ikke åbne Excel, importere det nye data, og så tegne igen. Nu kan man lave en shellscript, der har alle opsætninger på plotten færdige, og der er bare et spørgsmål om, at dataen bliver fyret ind i et bestemt sted. Okay, så det er en smule om hvad kan man sige, motivationen for GNUplot, GNUplot har jeg så fået installeret på vores server, den vil som udgangspunkt forsøge at lave en grafisk grænseflade til en. Hvis man bare kører GNUplot, så ligner det sådan en ting, at det er ligesom at køre Python, så får man sådan en lille prompt om, at nu kan du indtaste kommandoer. Og det er de her kommandoer, som vi snakker om, som, hvor man kan lave nogle forskellige opsætninger på, hvordan ens plot skal se ud, og så til sidst så kan man bede om et plot. Den vil jeg så lade være med at bruge, fordi den slags, det kan man ikke putte ned i en shellscript. Det kan man så faktisk godt.
Men det er mere omstændigt, end at gøre, hvad jeg så gør, og kommer til at gøre lige om lidt. Så ideen med knytblot er at tegne plots, og derfor per default, så vil den forsøge at starte et GUI op, når man forsøger at plotte noget. Og sådan en GUI, det har vi ikke over SSH. Det kan man så faktisk få nogle gange, men det har vi ikke fået installeret her, og det er heller ikke, nødvendigvis anbefalet. GUI-plot, har du selv installeret det? Det er noget, jeg selv har installeret. Det er ikke en standard værktøj. Så måske skal vi lige bruge lidt tid på dem af jer, der kører lokalt. Hvorfor det er bare den, der er gængs på dit styresystem, bruger du. Jeg får 6 hver måned. Jeg fik kun en, der er slået igen ud, så. Altså 5 eller rundt 5? Du kan godt tage... Hvad står der her? Står der ikke en vision? Ja, der står vision 5. Så tager jeg knytblot 5. Så ja, dem af jer, der ikke kører gennem vores server, kan lige prøve at installere. Okay. Ja, det forklarer lige om et øjeblik. Okay, det her skal jeg prøve at slappe over. Ja, det forklarer lige om et øjeblik. Ja, det er lige nice. Okay, er der nogen, der mangler at installere det? Som ønsker at installere det? Godt. Så. Knutblot vil som udgangspunkt forsøge at starte en grafisk grænseflade, og den har vi ikke på den her server. Men Knutblot kan naturligvis også outputte ting til terminalen, eller putte det ned i nogle PNG eller SVG billeder. Den opsætning kan man så altid angive i en kommando. Så knutblot-e, det står for at eksekvere følgende kommandoer i knutblot. Så kan man sige, at jeg vil gerne have, at hvis man gerne vil have, at outputtet er på terminalen i ASCII-art, det kan den også finde ud af, den hedder så DOM. Og det lyder også som om, at det er dumt. Det ikke er særlig... funktionaliteten af den ASCII-agtige grænseflade er begrænset. Men vi starter lige med den, fordi alle kan... vi starter lige med det. Bare fordi det ser faktisk forholdsvis flot ud. Okay, så yder mere. Så det er det eneste opsætning, jeg gør. Og så plotter jeg sinuskurven. Dum, dum, dum.
Det er måske forholdsvis okay klaret, for det er ASCII art. Det er meget præcis. Ja, hvis du hvis man hvis man altså man kan også gøre det sådan her. Sæt. Nå, ja, okay. Hvad hedder det? Dom, ja. Ja, og så blot sinuskurve. Ja. Men det vælger jeg så ikke at bruge, fordi det her, det er meget mere selvskyldbevendigt. Men selvfølgelig det at huske, at man skal altid sætte sin terminal på dom, det er for meget at huske. Så derfor kan man smide den her set terminal dom inde i sin home-mappe filnavn.gnuplot. Så gnuplot er afhængigt af hvem du starter, vi loader en global config, og ellers så er der en bruger defineret config i hver brugers home-mappe. Så hvis man lige smider den derinde, så kan vi simpelthen fortsat således. Når vi bare siger gnuplot-e, og så siger vi plot. Undskyld, sådan her. Så jeg smider strengen set terminal dom ind i punktum gnuplot under min home. Jeg kan også have brugt nano til det her. Det burde også fungere på en Mac. Okay, er vi... Er alle med? Godt. Så hvis man gerne vil plotte flere ting på en graf, så kan man også gøre det. Sinus, cosinus, det kan den også godt. Ja, nu bliver det lidt nu bliver det lidt sjovt. Hvis man gerne vil begrænse det talrum, som den viser for, så kan man gøre det enten udebart efter ordet plot. Så kan vi sige, at x-aksen skal kun være fra minus 5 til 5. Så får vi den lidt præciseret. Måske fra minus 1 til 1 i virkeligheden. Okay, det var ikke så sjovt. Så minus 2. Det er ikke nogen sådan, der er. Man kan så også begrænse y-aksen, så y-aksen lige nu går fra minus 1 til 1. Ja, så videre. Kedelige opsætninger. Hvis man nu ønsker at gøre det mere normalt, men ikke mere normalt, men mere mere fint, så kan man også bruge kommandoen set x range minus 2 til 2. Så fordelen med det er så, at det er faktisk til at forstå, hvad der foregår. Derved opnår vi præcis samme effekt. Men okay, så før vi, altså det her det er selvfølgelig meget lækkert, og man kan måske bruge det her en lille smule til at teste med. Nå ja, og måske skal vi lige smide det her ind i en fil. Så hvis jeg nu tager den her streng, og ekoer den inde i fine plot.
Jeg tror, det hedder GP som regel, den fine ende, som man plejer at bruge. Måske ikke, ja. Jeg skal læse Syncos i stedet for. Derved har jeg en GNU-plot script. Og så kan jeg bare kalde GNU-plot med den script og få outputtet. Så lige nu er der selvfølgelig ikke noget data, som vi smider ind i den her fil. Men det kommer som lige om dig bag. Er det ikke? Selvfølgelig, hvis jeg nu i stedet for at bruge semikolon bare bruger line breaks, så begynder det her alene noget, som man kan vedligeholde i en git repository. Okay. Så det her ASCII output, det er selvfølgelig lidt sejt, man kan det, men det er også det. Kan vi ikke få det lidt flottere? Så til det formål har vi sat en webserver op på den maskine, som I er logget ind på. Det fungerer så på følgende måde, at en home-mappe med en, eller jeres home-mappe, hvis den har en public underscore html-mappe, så make dir public underscore html. Den eksisterer allerede hos mig, og har jeg noget liggende i den. Ja, jeg har en lille shell script nede liggende ned i den. Måske skulle jeg i stedet for at kopiere lad os tage den her, og så smider jeg outputtet fra den ind i public.html syncos.txt. Okay. Så går jeg ind i en webbrowser. Og siger Syracuse min, og så tilde og min KU-brugernavn. Og der får jeg den så hostet, og der har jeg min graf. Giver det mening? Hvorfor er vi i gang med det her? Det er så fordi, at nu kan vi producere SVG-billeder og vise dem i vores browser. Så således kan vi bruge vores server til at generere filen. Det er bare. Dem af jer, der gør det lokalt, altså I kan også åbne en txt-fil i jeres browser, I kan også åbne en svg-fil i jeres browser. I behøver ikke at lave en public container. I kan også lave en public container, bare åbne den i jeres browser. Altså, ja. Så. Er vi med så langt? Fordi det næste skridt er så at ændre vores terminal fra DOM til SVG. Så nano.knuplot, og i stedet for DOM laver jeg en SVG-fil. Gemmer. Og nu i stedet for at smide min syncos gp gennem knuplot, altså ind i syncos.txt, smider jeg det ind i en svg-fil. Og lo and behold. Okay. Ja, så i terminal, så her var hvad jeg gjorde. Så jeg satte terminal SVG. Og så bare det her. Så cat. Så det. Okay. For at være mere specifik, hvis man nu
Altså, man kan jo altid bare printe til terminalen og se, hvad det er for noget. Ja. Det forstår meget. Måske en ELS, så kan man faktisk også se, at det er noget XML-hejs. Og... ja, det står der. Det siger måske ikke så meget. Men jeg bare brug Firefox til åbne den her SVG-fil. Ja, præcis. Og det er også det, jeg gør. Bare at vi kører igennem en webserver. Altså, ja, lokalt kan du også fint åbne. Ja, nu kan man smide alle de der BMP-filer ind til public HTML og have det sjovt. Okay. Så det var en lille smule om, om hvordan man arbejder med GNUplot på vores server. Og der er naturligvis en hel masse forskellige kommandoer, som man kan bruge med GNUplot. Altså i forbindelse med at sætte den altså i forbindelse med at indsætte en titel, indsætte en Y-label, en X-label, og så alt de her konfigurationer. Så jeg tror, at i noterne, der havde jeg henvist til et par tutorials. Den, der giver den bedste overblik, synes jeg, var den her fra Duke University. For eksempel her. Så her er de kommandoer for de forskellige ting. Man kan sætte en titel på sin titel, X-label, Y-label. Men Alex, kan du oplyse om, hvad det vi specifikt kommer til at bruge det her GNUplot til CompSys? Okay, i forhold til CompSys, så tror jeg ikke nødvendigvis, at I kommer til at bruge GNUplot. Med statistik? Ja. Nej, det er ikke det. Okay, så hvis jeg nu skulle tage et forskud på min røverhistorie, jeg har, der er et kursus, der hedder Information Retrieval og et eller andet. Jeg tror det er på, jeg tror også bachelorstuderende kan tage det. Det er et kursus, hvor både Diko og bibliotekarer kommer. Så det er en lille smule, kan man sige, nemt for datalogerne, fordi de holder det på, altså det kursus om, hvordan man bruger Python til at analysere data. Det viste sig, at man kunne sagtens klare hele det der kursus med udelukkende Unix-agtige værktøjer. Det var en udmærket øvelse i det. Og tingene blev meget kortere, fordi Python, det kan godt blive lidt kort. Men det var sådan et kursus, hvor jeg så kom til at bruge GNUplot. I det andet, altså generelt kurser, altså, så i forhold til CompSys, så kunne man faktisk godt komme til at bruge GNUplot i forbindelse med performance-målinger. Hvis man faktisk tager og laver en masse målinger, hvor lang tid, eller hvor meget hukommelse ens program har brugt, og man skal præsentere de data på en anden måde. Man kan præsentere det i en tabel, men man kan også lave en fin graf med det. Og dertil vil det være endnu mere lækkert, hvis det man afleverede til sin struktur, det er ikke bare en plot, men også cool. En testscript, der kunne generere et tilsvarende plot på hans computer. Fordi det der er svært ved at lave på ledelige performance-målinger, er at lave performance-målinger, der faktisk fungerer på tværs af forskellige maskiner. Fordi der er en lille smule forskel i, afhængigt af styresystemer, afhængigt af hardware, hvordan et stykke programmering faktisk performer. Så hvis en instruktor også skal køre og får en graf, der nogenlunde ligner det I har på, så er det jo bare... Det vil jeg synes er lækkert. Men det må jeg selvfølgelig lige selv om. Og så vil det give mening at aflevere sådan en GNUplot script og en shell script til at generere GNUplot diagram. Eller eventuelt sætte en webserver op, som
som kunne servere et nu flot data. Ja, det er måske langt ud i fremtiden. Så prøv at lege lidt. Jeg håber, I har fundet vinklet til det her. Prøv at lege lidt med de her kommandoer. En gang. Bare for sinus og cosinus. Ja, så det her, den her opsætning med at have en public HTML og så have adresser, der starter med tilde, det er faktisk meget klassisk. Jeg tror også, det var der, hvor ordet hjemmeside kommer fra. Det er fordi, at det er en side, der bliver hostet fra ens hjemmemappe. Så derfor er vi hos mange universiteter se sådan en opsætning, hvor man har serveren, og så skal også der et tilde. Hvor tilde jo så betyder home. De kunne have også sådan et, men, eller sådan en opsætning, men det er ikke noget, der bliver vedligeholdt længere. Det kan altså også være, at den kommende IDB-forening vil genindføre det. Men jeg ved for eksempel, at Troels har en hjemmeside. Nej. Ja. Nå, jeg tror, de har været lidt. Ja, Torben har en. Ja, Torben har en. Ja, og det... Nej, okay, det hedder... Hvad hedder det så? Er det ikke di.com.dk? Ah, ja, det er derfor. Lad os prøve Troels. Nej, jeg har ikke sat det. Men det er så fordi, at Diku har faktisk nogle server, hvor man kan logge ind. Det går jo ikke ud fra, at I har fået noget information omkring, at I kunne. Nej, jeg tror heller ikke, I kan. Det var de gode gamle dage. Standard password for the win. Så lad os lige se. Det er godt nok ikke siden, du har været logget, hva'? Ja, det... Ej, det er faktisk ikke så længe siden, kan man sige. Et år? 2015? Er det et år, ikke? Ja. Ja. Så jeg siger, er også sådan en public HTML. Og hvis jeg så lige siger et eller andet. No. No. Det er måske på en anden server, så. Oh well. Jeg må spørge Torben, hvordan jeg gør. men ja, så sådan en tilde der public hotel. Jo, jeg ved, at jeg har sådan en på Napoleon. Hyperfit.dk. Så det er ret gængse at have det der, men det var før man havde 1, 2, 3 hjemmesiden, hvad man nu har nu om dagen.